Har du hørt fra din probationer? Ja, og kæft man, han mailer hele tiden. Det er belastning. Gør han det? Ja. Hvad med dig? Jo, men jeg har også hørt fra ham. Han spurgte, om jeg ville være mentor. Det ved jeg jo godt. Men siden jeg har ligesom ikke fået nogen plan fra ham, og hvad det så skal ske. Nå? Jeg ved ikke, om han sidder og venter på en plan for mig. Ja, altså min, han har fået 2 planer. En fra New Zealand og en fra Danmark. Så har han sendt dem begge 2. Altså, det kan sgu da ikke være mig, der skal tage den beslutning. Nej, vi må bruge det gode gamle, hvad synes du selv? Hvad synes du selv? Hvad synes du selv? Men ved du, hvor han arbejder henne? Han arbejder på porcelænsfabrikken. Nej, ikke porcelænsklinikken. Jeg håber ikke, at det er et udtryk fra hans skrøbelighed, hans psykiske stabilitet. Nej. Det er endnu værre med min. Ja, også. Han arbejder i Viby. Kæft, mand. Det kan gå ned ad bakke for en hver. Hold da. Ja, det bliver sgu da udfordrende. Det gør det. Ja. Jeg vil sige, min han har 2 udfordringer. Den første, det er, at han skal lige lære at snakke dansk først. Ja. Men jeg tænker, han har lært at snakke engelsk, så kan han nok godt lære at snakke dansk. Han har jo trods alt været igennem diplomat. Det er rigtigt. Ja. Så jamen, det kan godt være. Ja. Det kan også være, at han bestod, fordi de ikke kunne forstå, hvad han sagde. Ja. Altså, jeg vil sige, den værste udfordring for min, det er, at han er vestjyd. Så jeg er sgu sådan lidt bekymret for at tage ham med til København. Om man bliver mobbet, tænker du? Ja. Om vi skal til at gå der. Det magter jeg bare ikke. Det må de simpelthen lære den hårde måde. Ja. Det er sgu ikke andet for. Ja. Altså min, han tror, han kan joke sig igennem. Han bliver klogere. Det gør han godt nok. Skål, drenge.